Årets komedie med Kasper og Frank. Hvem skulle have troet, at et lille land som Danmark kunne bygge sin egen bil? Dan Dream. Inspireret af en virkelig hændelse i Forum i 1983. Dan Dream. I biografen nu. Jeg troede, I ville lave en elkedel. Nej, nej, vi skal lave en elbil. Ej, jeg synes nu, I skulle holde fast i det med elkedlen. Det kan folk bedre forstå.